Anden, hun er meget interesseret i, hvad Leon han laver. Men hun er stadigvæk lidt bange for mig, så jeg går ind i garagen. For at se, hvad hun... Det virker som om, hun gerne vil op og se, hvad han er gang i. Nå, så går den anden vej. Det må man høre mig. Hun er i hvert fald ikke bange for Leon. Jeg siger på den måde. Jeg tror, jeg lukker hende ind i garagen her i nat, så... Så kan hun få fred og ro for de andre. Nu må vi se, hvad der sker, når der kommer en han. Oh, så har hun fundet ud af, at der er vand. Oh, så løb de over. Nå, jeg mener, luk for det.